tid, halvanden siden, så det der med også at vise, at vi har altså et kompetent hold i Superligaen. Vi har en ungdomsafdeling, der også kan arbejde med. Hvor det godt spillet Marvin Ego til Sabalovanidze, som træder ind. Ja, især hold som Randers. Her kan der ske noget for Randers. Emil Riis med skudmulighed. Ja, iskoldt i mål. Ego. De godt kan finde ud af gode hætter. Har de i rækkerne. Er det Ego, der forlænger den der? Kom ind med afslutning! Og så fører Randers med 2-1. Pas Spartaka je takmer po 3 rokoch prvý na domácom štadióne v rámci slovenského pohára. My sledujeme Ega, jeho center. Anton Sloboda otvára skóre stretnutia, 12. minúta. Teraz otvorený priestor, do ktorého preniká Sloboda, jeho prírávka na Ega. Egova lopta, ktorá dostáva Gierkovi. A Erik Gierka v 30. Og vi er altså i dag i gang med runde 16. Der er 32 runder, vi er halvvejs. Ja. God erobring af Høgh. Han kan godt sætte noget op, Høgh. Marvin Ego. Ego! Knalder den op i krogen. Lyn hurtig modsvar for Randers FC. Og deres frontmand viser kvaliteten, når de har mest brug for det. Ja, godt klappet ind. Godt tidspunkt at svare tilbage på, naturligvis. Flot mål. Og en god erobring af Høgh, som vi forhåbentlig får at se om et øjeblik. Igen spiller Horsens op igennem midten, uden sådan helt for alvor at have kontrol over bolden. Høgh har set, det går op, bryder bolden, tager den selv fremad, spiller den perfekt foran Eko der. Usvigeligt sikkert sparker den op i nettag. Det er et flot mål. Ankersen, reserven på højre bak. Godt indlæg til gengæld, og Larsen skal virkelig på arbejde. Ego samler op, og Randers FC lever i Søhøjlandet igen. Larsen nu tilfreds, både med sig selv og forsvaret. Men Thomas Berg ser noget lys for enden af den her kamp. Ja, det er det, der skulle til jo, altså med en lille halv time igen. Og således en lysning og en mulighed, der byder sig nu for Randers mod et slidt Silkeborg-hold. Det er nu, det begynder at gøre ondt. Her er nok et indlæg, som ikke bliver afværget ordentligt. Stolpen først, fordi Sonne ikke får dækket ordentligt op. En repost, der så bliver sparket ind. Der var han stadigvæk vejspiller. Scorede han mod FC Midtjylland i 3-1 nederlag. Altså med på bænken i dag for Randers stemme dag. Bundgaard breder det ud. Bjørn Koblin på tværs. Marvin Ego! 1-0 til Randers! AC Horsens muren er banket ned af østrigske Marvin Ego, der scorer for anden gang i den her Superliga-sæson. Og det var første gang, at Randers FC fik noget mellemrumspil forbi Horsens organisation. Man fik ikke lige styret op pasningen, og så blev der plads til Koblin ude på venstre bakposition. Og så er der en ting, at de er rigtig gode til. Der er det godt spillet. Så er det altså løb det Ego, han laver der. Lige ind imellem. Og det er en flad bold. Suveræn indlæg af Koblin. Det er godt for Frederik Lauenborg. Rammer så Mistrati, glimrende, så er det Simon Tibling. Mistrati, så åbner det sig for Randers. Kehinde glider af, det fremragende, han bliver på benene. Tosin Kehinde, så er der muligheder i feltet her. Marvin Ego! Der er mål til Randers! Marvin Ego pander bolden i græsset, og så bobler den delikat ind over Fernando Muslera. Første gang, der for alvor er far på færre. Marvin Ego og 1-0 til Thomas Berg og Randers. Fantastisk aktion af Kehinde, der ligger bag. Ja, det må vi sige. Bruger sin fart, Kehinde er jo ved at blive slagtet her i duellen. Bliver på benene, så indlægget er fantastisk. Afslutningen måske i virkeligheden ikke specielt god. I hvert fald ikke med vilje, han med. Boys, not too early, boys. Stay. 9 better. Come on.
Spark til Randers. Skruet der kommer tæt ind under mål, og der bliver hættet ind der. Eko. 1-0 til gæsterne fra Randers. Et rigtig godt slået hjørnespark op i forreste stolpe. Der er det store Marvin Eko, der stiger til vejrs, så 1-0 til Randers FC. Ja, det var tydeligt at se, hvad de ville, Randers FC. Men det kræver selvfølgelig, at sparket kommer. Og det gør det helt perfekt. Jonas Vind og Wilczek, der ikke får klidret bolden der ved Eko. Grydebust, han har nok at se til derinde med masser af Randers-spillere, der står på for.